daar maar weer. De Linde is strafenspaak. De Tijlio kan voor. Sikker scoring. Frank Andersen og Danmark er kommet foran 1-0. Nu kan det pludselig blive meget, meget morsomt. Og så dømmes der straffespark her. Og det synes jeg til gengæld ikke, der var. Det var Jens Steffensen. Jeg synes, at Susic falder. Og det ser vi her igen. Prøv at lægge mærke, taklingen er ren på bolden. Og så det rammer han Jens Steffensens fod. Det er absolut uforsætteligt. Pantelic, meget sikker strafsparksskytte. Ja, og finder sin kollega ud af det. Meget sikker score. Vujovic. Og snittet ind af tvillingbroren. Ja.